Hej så, velkommen tilbage på min kanal. Ja, i dag vil jeg lave nogle, jeg tænker, at det kommer til at blive flere episoder, det her, som jeg kommer til at lave, hvor jeg køber sådan ting for Wish, spiller penge, totalt, bruger alle mine penge på det, ja, okay. Og så, nu vil jeg lave den her video, hvor jeg har købt noget, ting, som jeg har købt som det første, og den er så kommet lige i dag, og den har jeg tænkt mig at vise. Lad os komme i gang. Boom! Så er vi tilbage. Ja, og så det, jeg vil vise, det er lysende smørbånd. Nej, hvor vildt. Det er bare sådan, så sætter man den i skoen. Jeg har en her, som jeg ikke har sættet i skoen. Jeg har en sko på lige nu, sådan, som vi har sættet det i. Men så trykker man selvfølgelig bare her. Så kommer der så lys i begge ender. Så kan man sætte dem, og så kan man jo sætte dem i skoen. Man skal først lige pille de andre smørbånd ud. Men så kan man trykke, så blinker de. Og så trykker man igen, så det er langsomt, og så når man trykker, så slukker de. Så I kan lige se det her, hvor vi gør det med skoen her. Det, jeg tror, jeg vil passe, men ses lige om lidt. Bom. Som I kan se nu, så har jeg skoen på. Og det snørbånd er sættet i. Nu prøver vi lige at tænde. Sådan der. Som I kan se, fint nok. Og som jeg også har fortalt jer, hvis man trykker, så begynder de at blinke. Vi prøver lige at sætte noget anden kvalitet på. Sådan. Det er bedre sådan. Jeg ved det ikke helt, men her skoen er ikke på. Her har jeg bare ingen sko på, og så skoen her, som jeg fortalte jer, der ligger sådan der afholdskameraet, der ligger det andet snørbånd her. Det er sådan rimelig stort. Der står mere ikke, jeg ved ikke hvorfor. Så der. Sådan, og så, ja, som I kan se, så hvis man selvfølgelig trykket igen, så bliver det langsomt, og så til sidst, bum, så slukkede det. Jo. Men jeg tænker, det var alt for den her video. Vi ses.